Hvorfor er det vigtigt at have fokus på dette emne? Jamen, udstillingen handler om vores allesammens fælles fremtid, og det er derfor udstillingen hedder Tomorrow is the Question. Det er vigtigt, at vi taler om og stiller hinanden spørgsmål til, hvad er det for en fremtid, vi gerne vil have? Hvad er det for en fremtid, der skal være for vores børn og børnebørn? Og lige nu, der står vi midt i en brydningstid, det man kunne kalde et paradigmeskifte. Det er alt lige fra klimaudfordringer, det er udfordringer i forhold til byerne, der vokser og vokser. Meget af det gamle bliver revet ned til fordel for noget nyt. Vi har nogle store af de her waste-problematikker. Så har vi en teknologisk udvikling, som farer afsted med 100 km i timen. Og hvordan kan vi som mennesker følge med til alt det her? Så man kan sige, at det er en udstilling, der favner ret bredt. Men en udstilling, der vil have os til at tænke lidt på alvoren af den brydningstid, vi står i lige nu. Og så vil udstillingen også gerne fungere som en platform for diskussion, og en platform, hvor man kan diskutere med hinanden de her emner. For eksempel er der rigtig mange skolebørn i øjeblikket, der beskæftiger sig med FN's 17 verdensmål mod en mere bæredygtig fremtid. Og der kan man sige, at de her verdensmål er også noget af det, som ligger lidt som et tæppe under udstillingen. Så det er sådan hvad skal man sige, en visuel platform, der giver os mulighed for at tænke over de her ting. Og ja, udstillingen består af en masse typer forskellige kunstværker. Der er 15 præsentationer. Og det er alt lige fra skulptur, maleri, fotografi, videoværker og interaktive installationer. Og som vi kan se her udenfor, så er der pingpong borde også, så det er i høj grad også en udstilling, hvor vi vil have, at folk de pingponger med hinanden, at de stiller hinanden spørgsmål, at man ikke skal være passiv og lade sig belære, men man skal bruge samtalen. Vi skal være sammen med hinanden. Kunsten skal blande sig med os, der ser den. Og vi skal også være med til at påvirke kunsten. Så det er sådan et forsøg på at få folk i gang og få folk aktiveret, som vi håber, at udstillingen vil hjælpe til. Hvad vil du gerne have, at publikum skal have fokus på, når de ser udstillingen? Jamen, det er jo forskelligt. Altså, udstillingen kan jo både være en oplevelse rent visuelt. Man kan opleve den, hvad skal man sige, tage del af den. Man kan spille bordtennis, man kan se en stor rødglødende klode. Man kan lade sig absorbere af sådan et helt sekskantet kaleidoskopisk videoværk, som viser lidt om Martin Cooper, som er ham, der opfandt mobiltelefonen tilbage i 1973. Der er sådan en stor variation af værker, som man kan vælge enten at se blot med øjnene og lade sig forføre måske af dem. Man kan også vælge at gå lidt mere i dybden og læse teksterne til, få en idé om, hvad kunstnerne har tænkt. Ved hvert vægttekst har vi også indsat et citat fra kunstnerne, så vi også hører kunstnerens egen stemme. Og så er der også et katalog til, hvor hvis man går endnu mere i dybden, så kan man læse lidt forskellige forskningstekster og et essay af vores direktør, Allan Højersten, som beskriver lidt om vores behov for sådan en mental revolution. Vi skal ændre vores mindset for at kunne komme videre herfra, hvor vi står nu. Så man kan opleve udstillingen på mange forskellige måder, og jeg tænker, at det er en udstilling, som både vil appellere til børn og unge og voksne og ældre, og ja, jeg tænker især, at mange unge vil kunne tage nogle bedste forældre med ind, eller deres mor og far. Fordi i høj grad, så er det de unge i dag, der ved, hvad det er for en brydningstid, vi står i. De har forstået alvoren. Og når man sådan tager over til klimastrækken, nu var jeg over ved Rådhuset her den 15. marts, så kan man bare mærke, at de unge de har fattet det. Og det er dem, der har viljen og kraften til at lave de store ændringer. Så det er i høj grad dem, jeg tænker, der næsten burde gå rundt og forklare os, der er ældre endnu, om hvad det er for nogle udfordringer, verden står overfor.
Hvad er formålet med den her udstilling? Formålet er at få folk til at forstå alvoren af de udfordringer og problemer, som vores verden står overfor nu her. Derudover er formålet også, at man skal debattere, stille hinanden spørgsmål. Det er derfor, vi har skrevet, at tomorrow is the question. Vi siger ikke, at udstillingen har svaret, men vi synes, det er vigtigt, at man stiller hinanden spørgsmål til morgendagen. Hvad er det for en verden, vi gerne vil leve i, og hvordan kommer vi derhen? Og i høj grad så er kunst og kunstnere, de spiller en stor rolle i det her, fordi hvor vi andre, vi kan tænke sådan lidt firkantet og lidt sort-hvidt, så er kunstnerne bedre til at visualisere og forestille sig noget, som vi andre måske ikke har fantasi til. Og det er i høj grad noget af det, som kunstnerne på udstillingen kan her. De kan både forklare om alvoren, de kan lægge op til debat, og de kan komme med nogle visioner for, hvordan man kunne gribe fremtiden an. Tror du, at kunst kan ændre folks handlinger og få dem til at handle bedre? Jeg tror i hvert fald, at det er vigtigt i forhold til de udfordringer, vi står over for nu her, at man ikke kun læser paragrafer og masser af tekst. Jeg tror, det er vigtigt, at folk får budskabet om, at vi skal ændre vores mindset mod en bedre fremtid, ved at få det masseret ind på andre måder. Og nogle folk, de trives bedst med at opleve noget visuelt, andre gennem film, nogen gennem bøger og litteratur. Så jeg synes virkelig, at kunsten har en stor rolle, fordi det kan sætte fokus på nogle dagsordner og nogle vigtige ting. Plus det, at de kan udvide vores forestilling, vores horisont, komme med skøre og skæve idéer til, hvordan vi kunne gribe tingene anderledes an. Så derfor er kunst og kunstnere ekstremt vigtige med det her emne i hvert fald. Ja. Tak for det. Så. Ja.